kort, fordi man åbenbart kan spise dem bagefter. Det bliver meget fedt. Men vil du ikke være sød, Marie, og stoppe kortet ind lige, hvor du har lyst til? Skide godt. Bare læg kortet ind. Kan du huske det? Ja. Kan du huske det? Ja. Skide godt, skide godt. Super. Det er sjovt, der er nogle gange nogen, så tegner din pik på det, og så er sådan... Det gør du ikke. Nej, det vil også være vanvittigt. Kim Andersen. Marie, vil du være sød og... Ej, øjeblik, vi skal lige... Så føler hun lidt, at hun er nødt til at være sød ved hende. Nej, okay. Så er det fint nok. Vil du ikke blande korten for? Er du? Nå, du kan det, den her bevægelse, kan jeg se. Det skal du. Så er det godt. Hvad skal det? Godt. Det der sker nu. Nu bliver trækket mega fedt. Jeg har fået en ny boxershorts. Så kan man ikke se stregerne i dem, for det er meget godt. Marie, det skal der til. Jeg skal da ikke lige tjekke, om jeg har gemt noget på forhånd hernede, før vi gik i gang. Han gjorde det sidste optræden. Nej, du skal bare kigge ned, bare lige. Nej, okay, det er okay. Jeg forstår det godt. Lidt for meget mand til dig. Det er okay. Marie, hvis du var sød, bare smid kortene ned i. Alle kortene lige ned i glædens grotte. Venstre. Jeg skal ikke gøre dem igen. Nej, ikke endnu. Stille og roligt. Marie, det der kommer til at ske, det er, at jeg skal lige skære dig til at gå hen, og så lige tage fat rundt om her. Du behøver ikke på ballerne, men bare sådan lige, du må også gerne på ballerne. Og så lige tage fat, og så bare ryste mig. Giv mig det. Så blander vi korten, ikke? Det er selvfølgelig derfor, at vi blander korten, Godt. Tror du på rigtig magi? Behold. Tomme hænder. Om et øjeblik vil Maries kort, valgte kort, stige op uden brug af mine fingre. Det kan være sejt. Jeg kan godt se, det er lige lidt for groft. Er du højrehåndet forresten? Er du højrehåndet? Godt. Du kan ikke gøre det her forkert. Hvis du lukker øjnene, forestiller du, at du står på en tysk resteplads. Ej, det er ikke... Ej, ikke! Ikke derfor, det er ulækkert. Nej. Bare forestil dig, du ved, de der automater, hvor man kan fange en bamse. De får os også til voksne. Så skal du bare... Ja, det kan jeg lukke, ja. Det er der, hvor jeg står sådan her. Nej, du dykker bare ned, og så det kort, du føler, at det hiver dig op. Og du skal bare føle dig fri til at råbe. Så jeg har tilholdt ham. Jeg må ikke komme med 2 meter fra ham. Vil du ikke være sød, og du skal bare føle fri til at råde rundt, indtil du tror, du har det. Okay, det er også okay. Hvis ikke for mig, så gør det for miljøet. Okay, vi laver plan B. Jeg kan godt forstå, at det er skræmmende for en ung kvinde. Hvor gammel er du? 22. Godt, hvis du havde sagt 14, så havde jeg fandme været på røven. Ikke kunne lide, at jeg gik 14. Jeg har ikke haft min hånd dernede. Kom nu, Marie, ja. Ellers så kommer jeg. Det, der kommer til at ske, det er, at jeg er nu lige... Jeg kan høre sådan her, ikke også? Vi kan også gøre sådan her, så lige når det er på tv, så er det ikke så skræmmende. Nej, det gør det heller ikke. Okay. Marie, lille plan B, da du blandede kortene lige før, der var der et kort, der blev presset op bagved. Ja. Hvad er den reklame, siger jeg til dig? Altså ikke nødvendigvis med munden, men du må gerne bruge fingeren. 2 fingre, og så dykker du lige hen, og så... Det er fordi, jeg tror, der kommer en finger ned mellem ballerne. Det var ulækkert, ikke? Det skulle være sådan lige hamsen. Ikke spærre, men hallo, mine baller reflekser konstant. Altså. Så Marie, du... Hej! Hvordan? Det er godt, Marie. Det er skide godt. Okay, nu er jeg lidt på den, ikke? Godt nok grimme er det ikke. De matcher næsten skjorten. Marie, vil du være sød og fortælle mig, hvad det var for en kort, du valgte fra starten af? Hvilket kort er det, du tænkte på? Vi kan godt gøre det igen.
Nej, mine damer har rodet til. Tak til Maria! Nu kan vi... Jeg skyder mig bare ned til veninderne, så kan I snart sammen.